Så blev det pinse. Hvordan fejrer vi den? Hvad er pinse egentlig? Den dag Helligånden kom over disciplene, Okay. og de begyndte at tale i tunger. Tale i tunger? Er det ligesom, når man vrøvler, eller hvad? Nej, det betyder, at de kunne tale andre sprog, så mennesker fra hele verden kunne forstå evangeliet. Hvad? Jeg har haft tysk siden 7. klasse. Jeg kan ikke engang bestille en karrewurst. Når jeg har fået 4 øl, så taler jeg norsk. Er det det samme? Nej. Pointen var, at budskabet om Jesus skulle ud til alle mennesker. Nå, så pinsen, det er sådan lidt kristendommens Google Translate. Nej. Jeg foreslår, at vi skal... Hvis der har øl, pinsebryg. Det findes jo ikke. Vi opfinder det. Pinsen handler ikke om alkohol. Andet end det handler om alkohol. Nej, det gør de ikke. Lidt. Pinsen handler om, at disciplene fik mod til at fortælle om Jesus. Ja, jeg får også mere mod efter 2 fadøl. Det er ikke det samme. Hvad spiser man til pinsen? Altså, pinse handler ikke om mad. Så tapas. Nej. Så ingen æg, ingen hare og ingen påskebryg. Det er jo påske. Jeg foreslår, vi holder fri om mandagen. Hvorfor? Der skal jeg til Randers og løbe royal runde. Hvad er det med pinse at gøre? Det kræver mod at løbe 5 km op og ned ad bakkerne i Randers. Ja. Og så kommer kongen jo. Du ved, hvor generet jeg bliver, når jeg møder de royale. Jeg er glad for den næste hele dag, først er til jul. Så ser vi julebryg. Hvorfor vil jeg have så sur? Det ved jeg ikke, men jeg smutter også. Frederik venter på mig.